Jamen, velkommen til jer. Der er jo hård konkurrence i dag fra godt vejr og boat race ude på søen osv. Men det er da en fornøjelse at få lov til at være med her i Forskningens Døgn. Mit navn er Trine Bilde, og jeg arbejder med adfærdsbiologi på Biologisk Institut. Og i dag vil jeg fortælle jer lidt om nogle af de metoder, som en han kan tage i brug for at få en hund til at parre sig med ham. Og jeg vil svare på spørgsmålet om, hvorfor i dyreverdenen det generelt er hanner, der skal gøre kur til hunder og gøre sig til og anstrenge sig, mens hunderne ofte gør sig kostbare og kan vælge ud. Og det her det er spændende, fordi reproduktion det er det, som livet handler om. Biologisk set så har vi faktisk kun været en succes, hvis det er lykkedes at reproducere os og få vores gener repræsenteret i næste generation. Så derfor er reproduktionsbiologi virkelig spændende at arbejde med. Jeg ved ikke, om I nogensinde har overvejet, om der kan være skjulte hensigter, hvis jeres kæreste kommer med en gave, uventet. Det er jo en fornøjelse, han kommer hjem der, og helt uventet dukker han op med en gave. Har I nogensinde haft den tanke, om det han virkelig vil, det er at deklarere sin uforbeholdne kærlighed, eller kan der være skjulte hensigter bag? Ja, hvis man er en edderkop, så kan man være helt sikker på, at der faktisk er skjulte hensigter bag det at give en kærlighedsgave. Her ser I et billede af en han. Det er en dansk jagtedderkop, der hedder Pisaur mirabilis. Den lever på græsmarker og enge, blandt andet i Mols Bjerge. Og lige præcis på den her tid af året, i april og maj, der kan man se dem vandre rundt ude i bakkerne, og de bærer på sådan en hvid gave. Og det her, det er et saftigt flue eller larve, som de har fanget, og som de har omhyggeligt har pakket ind i hvid silke. Og de bærer sig rundt på den her gave og håber på at finde sådan en her. Det er altså en hund af samme art, som de gerne vil finde, og som de meget, meget gerne vil prøve at forære den her gave til og overbevise hende om, at hun skal altså parre sig med den her han. Og det vil jeg lige prøve at vise jer. Her ser I en hund, Pisaur, og her ser I så til højre en han. Han har gaven, som han holder fast i munddelene. Han har sådan nogle karakteristisk rykkende bevægelser. Hunden i første omgang er ikke særlig interesseret. Hun rykker baglæns, men han prøver langsomt at bevæge sig tættere på hende. Faktisk har han fat i nogle helt tynde silketråde, som han vibrerer med benene. De her, I kan næsten fornemme, hvordan silken her vibrerer. Og det er et signal, han prøver at sende til hunden om, at nu er han på vej. Han er en han, og han vil gerne parre sig med hende. Hvis hun så viser noget interesse for det, jamen så kan han komme tæt på og kan prøve at præsentere den her kærlighedsgave for hende. Det er ikke altid så nemt. Nogle gange er han nødt til at snige sig meget forsigtigt ind på hunden, fordi det kan godt være forbundet med nogen fare at prøve at komme til at parre sig med en edderkoppehund. Men hvis han lykkes at komme tæt på hunden, så vil han prøve at holde gaven op, som I kan se her, hvis I forestiller jer en hund, der står og kigger ind på handen, så holder han gaven op sådan i øjenhøjde og mundhøjde og prøver på at overbevise hende om, at den her skal hun tage imod. Hvis hun gør det, som I kan se her på det nederste billede, hvor hunden er til venstre, så vil han så nærmest sætte sig på bagdelen og holde gaven helt op foran sig, næsten som om han vil prøve at gemme sig bag ved den der gave. Og det han prøver på, det er for hende til at tage fat i den med munddelene. De har jo edderkopper har sådan nogle klo, sakse som munddele, og dem holder de fast i den her gave med. Hvis hun accepterer den her gave, så begynder hun at spise den. Det er jo mad. Edderkopper er rovdyr, de spiser insekter. Så hun begynder at spise den her insekt, der er pakket ind i gaven, og så kan han komme til det, han virkelig vil. Det han vil, det er at parre sig med hende. Og edderkopper har en speciel måde at parre sig på. De har det, der hedder indirekte sædoverførsel, så de laver altså ikke en direkte befrugtning af hundens æg. De bruger de pedipalperne, som I kan se på billedet her med de røde cirkler. Det er sådan to strukturer, der sidder på munddelene. De ligner faktisk boksehandsker, og man kan altid kende hænderne på, at de går rundt med sådan to boksehandsker forrest på hovedet. Der kan han suge sæden op i de her pedipalper, og så kan han dykke ind under bagkroppen på hunden. Det er det, I ser øverst i højre hjørne, at han prøver at dykke ned under bagkroppen på hunden, og der sidder der to sædgemmer, det er sådan to hulrum, hvor han skal overføre sæden til. Og det er smart at have sådan et system. Hunden kan parre sig med mange forskellige hanner, og så kan hun opbevare sæden i meget lang tid, flere måneder,
og så kan hun tage den frem, og i forbindelse med, at hun lægger æggene, der kan hun så bruge sæden til at befrugte æggene med. Og det betyder altså, at hun kan opbevare sæd fra mange hanner, og faktisk vælge, hvad for en af de hanner, hun har peget sig med, som hun synes skal være far til det afkom, hun producerer. Her kan I se et billede, hvor hunden til højre i billedet har godt fat med klosaksene i den her hvide gave. Hun er i gang med at spise gaven, og i mellemtiden så kan vi lige se bagkroppen på hannen til venstre. Han er i fuld gang med sædeopførsel på undersiden af kroppen. Så det er jo et smart system, at man kan få hunden til at bruge sin fulde opmærksomhed på den her gave, og så kan man ellers prøve at se, om man kan få sikret sin reproduktion. De her æderkopper, de har faktisk også en anden ret usædvanlig adfærd. På det her fotografi kan I se hunden øverst. Hun er lysebrun, og hannen er faktisk den her mørke, brune struktur med udstrakte ben, der ligger ude til venstre under skibillet. Det er sådan, at hunden ikke altid er interesseret i at parre sig. Hun vil faktisk gerne nogle gange have gaven, og så er det egentlig det. Der behøver ikke være en modydelse forbundet med at få en gave. Og så vil hun måske prøve at stjæle gaven og se, om hun kan stikke af med den, så hun kan få et måltid, men slippe for at parre sig. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender paralleller i hverdagen. Men hvis hun gør det, så er det selvfølgelig stik imod, hvad hannen er interesseret i. Så der kan godt være sådan lidt af en konflikt mellem hanner og hunner i det her tilfælde. Hannen vil så holde fast i gaven, og så vil han lade sig falde død om, om jeg så må sige, at strække benene ud, og så bliver han trukket rundt i manegen af hunden. Hun prøver at stikke af, han følger med sådan helt passivt og spiller død. Og når så hunden på et tidspunkt bliver træt af det og stopper op og begynder at spise gaven, jamen så prøver han igen at genoptage og se, om han kan komme til at parre sig med hende. Vi har faktisk undersøgt den her type af adfærd og fundet ud af, at både det at have en gave og det at spille død, det er en kæmpestor fordel for hannerne. De hanner, der udfører de her adfærdstyper, de får mange flere og meget lettere adgang til en parring, end hanner, der ikke gør. Så derfor så er det sådan en type af adfærd, som kan blive spredt i populationen. Vi har også spekuleret på, om der kan være andre grunde til at give en gave. Hannerne bevæger sig meget forsigtigt rundt, prøver forsigtigt at nærme sig hunden. Og vi ved jo, at edderkopper kan være kannibalistiske. Det er godt nok en myte, at alle edderkopper spiser hannen under parring. Det er langt fra tilfældet, der er faktisk kun nogle ganske få, der gør det. Men den her art kan godt finde på det. Seksuel kannibalisme foregår, når hunden så angriber og spiser hannen i forbindelse med parring. Det kan både være før og efter. Og hvis det sker før en parring, ja, så er man på den, fordi så har man altså ikke opnået noget som helst. Hvis man i det mindste havde fået lov til at parre sig først, så havde man dog chancen for at få nogle afkom her i verden. Så det gælder for hannen, for alt i verden om ikke at blive spist, inden han dog i hvert fald har fået lov til at parre sig. Så der kan man sige, at det at give en gave, og måske også det at spille død, og på den måde sådan holde meget, meget lav profil, at det kan måske dæmpe hundens aggression, og på den måde sikre, at han alligevel opnår en parring. Og det vil jeg så lige prøve at vise jer en video, som nogle af mine studerende har lavet i laboratoriet. Skal vi se her. Her ser I en han, som er i gang med at spinde en flue ind. Det er sådan, at edderkopper har spindevorter, der sidder bag os på kroppen, og ud fra de spindevorter kan de trække silkesnore, som de bruger til mange forskellige ting. I det her tilfælde der går han i cirkler rundt om fluen og får den pakket ind, og så prøver han ellers at se, om han kan opsøge en hund. Det er hende, som er nederst i billedet. I kan kende boksehandskerne der forrest på handen til højre. Hannen prøver igen langsomt og nærme sig og se, om han kan tilbyde hende pakke. Her kan I se, at han igen vikler flere tråde rundt om pakken. Det er også en del af den her lidt stereotype adfærd, som de gør, at de putter mere silke rundt om gaven i forbindelse med, at de prøver at nærme sig hunden. Her kan I se, hvordan hunden faktisk er i gang med at forsøge at bide i fluen, og han sidder så næsten helt nede på bagkroppen, i håbet om, at det er fluen, hun tager fat i. Og det ser det ud til at være, i hvert fald i det her tilfælde. Og nu prøver han så at komme ned under bagkroppen og ligesom skubbe hende lidt op og holde kontakt med benet på hunden og begynder rent faktisk sædeoverførslen med de her pedipalper.
Og han prøver at holde kontakten med hunden. Han holder faktisk som regel to af sine ben i tæt kontakt med hundens ben, så han ligesom kan fornemme, om hun er rolig, eller om hun begynder at blive aggressiv, og om hun er i gang med at spise. Her begynder hunden at være rolig, og der spiller han død. Nu bliver han slæbt hen under hunden, der, mens han holder fast i gaven. Så I kan se, at det foregår faktisk fuldstændig, som jeg beskrev det før. Og han lader sig altså gladeligt slæbe rundt der, men der fik han altså et bid. Og der blev det hans endeligt. Så i det her tilfælde, der er det faktisk sidste livstegn, I lige så. Ja. I det tilfælde med den danske pisauerederkop, der er det ikke noget, han ønsker. Han prøver for alt i verden at undgå at blive spist. Men der er faktisk en anden art af æderkopper, hvor kannibalisme er meget almindeligt, og hvor han faktisk medvirker til det. De sorte engæderkopper er velkendte netop for det, og har fået navn efter det, at hunden meget ofte fortærer hannen. Og her på det her billede kan I se en australsk engæderkop til venstre, stor sort med et rødt timeglasformet mærke på bagkroppen. Og så har en lille han, som er hvid, over til højre i billedet. Og han er i gang med at gøre kur til den her hund. Og det er hårdt arbejde at være sort enkehan eller rød enkehan og gøre kur til en hund. Han bruger op til 4-5 timer på at bevæge sig rundt i spindet og lave vibrationer i nettet og klippe spind ud og lave stereotyp adfærd og snige sig rundt i små cirkler, indtil han får lov til at komme tæt nok hen på hunden. Og det er altså lang tid, når man er sådan en lille edderkop. Og det kan man kalde seriøst forspil, det her. Når så hunden accepterer, at hannen kan komme tæt på, så kan I se her på diagrammet, der er hunden i hvidt, og hannen er øverst i sort. Han er nu i gang med at indføre pedipalpen i sædgemmet her på undersiden af hundens bagkrop. Når han har gjort det, så laver han en saltomortale, faktisk en baglæns saltomortale, som gør, at bagkroppen ender nede i munddelene på hunden. Og det er det, I kan se på det nederste diagram, hvordan bagkroppen faktisk har svunget over i munddelene på hunden. Og det her, det er altså noget, der sker helt frivilligt. I det her tilfælde er der ingen aggression fra hunden, som gør, at hannen bliver nedlagt. Han laver simpelthen helt frivilligt den her saltomortale og inviterer hunden til at bide i ham, og det gør hun så. Man kan sige, at det er jo ikke meget af et måltid, sådan en lille han er, men når den nu alligevel sidder der og nærmest bare vil spises. Og på det her fotografi kan I faktisk se en han, der er ved at blive sådan afslutteligt fortæret her af hunden. Og man har undersøgt, forskere i Canada har undersøgt det her fænomen, fordi normalt vil vi ikke forvente at se en adfærd såsom en selvmordshan, der svinger sig rundt for at blive spist af en hund. Det vil vi ikke forvente at se. Vi forventer at se adfærd, der øger hannens succes. Og det er lige præcis det, der sker i det her tilfælde. Forskerne har vist, at de hanner, der bliver spist, sammenlignet med dem, der ikke bliver spist, de har en længere parringstid. Det vil sige, samtidig med, at de laver saltomortalen, så har de stadigvæk pedipalpen sat fast i sædgemmet, og de pumper sæd ind i sædgemmet. Og de hanner, der bliver spist, de har en længere parringstid og får således overført mere sæd til sædgemmet, end de hanner, der ikke bliver spist. Så har man også vist, at en hund, der har spist en han, hun er faktisk mindre tilbøjelig til senere hen at parre sig med en anden han. Og det vil sige, at der er faktisk to fordele. Den ene er, at man har mere sæd i sædgemmet, så skulle der opstå en situation, hvor man er i konkurrence med andre hanners sæd, jamen, så har man en større chance for at blive udvalgt. Den anden fordel er, at man nedsætter hundens villighed til at parre sig en anden gang, og på den måde har man igen en større mulighed for at få flere afkom. Så på den her selvmordsstrategi er altså i virkeligheden en strategi, der hjælper hannen til at få flere afkom. Så det er jo en meget, meget speciel tilpasning. Nu vil jeg vende tilbage til det spørgsmål, jeg stillede i starten, som handler om, hvorfor er det hannerne, der skal gøre sig al den her anstrengelse? Det er sjældent hunderne, der skal gå rundt og gøre kur. Og hvis man kigger i dyreverdenen, jamen så er hanner meget ofte, og i hvert fald især i parringssæsonen, udstyret med meget flotte farver, farvestrålende fjerdragter, de har gevier, de har som den her flue øjne på lange stilke, som hunderne også godt kan lide at vælge efter. Ofte har de højlydt sang eller kald, og har investeret enormt meget i at prøve at gøre sig til, og prøve at være den, der bliver valgt ud
af hunden. Og hvis vi lige går tilbage til edderkoppernes verden, så kan I se her til venstre i billedet en hund. Meget ofte er hunderne grå og uanselige. De er faktisk smarte, fordi de er kamufleret og har derfor ikke så nemt ved at blive opdaget af deres fjender. Hannerne derimod har farvestrålende farver, som den her påfugle edderkop. Det her det er en springedderkop, som har et vældig godt syn. Og hannerne har et fuldstændig fantastisk display. De har nærmest en sjal ned over bagkroppen, som de sådan kan slå op som en påfuglehale. Og deraf kommer også navnet, samtidig med at de laver de her spjæt med bagbenene. Men det er meget typisk, at hunden ikke har de her farver, mens hannerne har. Hvis vi skal prøve at forstå, hvad det er, der ligger til grund for den her forskel mellem kønnene, jamen, så skal vi forstå, hvordan seksuel reproduktion egentlig foregår. Og det handler jo om, at man skal have to kønsceller til at mødes. En hunlig kønscelle, ægget, og en hanlig kønscelle, sædcellen. Og det kræver jo egentlig samarbejde. Han og hun skal samarbejde for, at de her kønsceller kan komme sammen. Og der er som to strategier, som evolutionen har favoriseret. Den ene strategi for kønsceller er at være lille og hurtig. Det er det, sædceller er. De er mobile, de kan svømme, de kan opsøge et æg. Den anden strategi, det er at være stor og fyldt med ressourcer. Det er det, æg er. De bevæger sig ikke. De har mange ressourcer. Der er relativt få af dem i forhold til sædceller. Men det er en fordel for afkommet, at der er en masse ressourcer, som det kan vokse på, og som kan give det en god start, inden det langt senere bliver et selvstændigt individ. Undskyld. Så der er de her to sådan meget forskellige typer af kønsceller. Og hunden er jo begrænset af, hvor mange æg hun egentlig har. I og med, at hun investerer så relativt meget i hver enkelt æg, jamen så har hun meget færre af dem i forhold til hanner. Hanner producerer millionvis af små sædceller. Hunderne har et ret begrænset antal æg. Så hvis vi skal tage os selv som eksempel, ja, så kan vi højst producere cirka et afkom om året i vores fertile liv. Så der er en ret begrænset mængde af børn, en kvinde kan blive mor til. Mens en mand, hvis han kan finde nok koner i virkeligheden, kan blive far til uendelig mange børn. Så det giver jo et helt forskelligt udgangspunkt for, hvad for en rolle kønnene spiller. Så man kan sige, at hunden er den ressource, som er knap, og ligesom det gælder alle mulige andre ting på markedsvilkår, den ressource, der er knap, det er også den ressource, som der er kamp om. Så der er kamp om ægne, der er kamp om at få adgang til at befrugte kvindens æg. Og det er derfor, at man kan se, at hanner gør sig anstrengelser for at komme til at få adgang til den ressource. Det er simpelthen en knap ressource, som der skal kæmpes om. Man kan sige, at den rolle, som hanner har og kan tage, er at være promiskuøs. Det vil sige, at man kan have mange partnere, og hvis man kan få lov til at være far til hver af deres afkom, jamen på den måde så kan man sikre sig en meget stor reproduktiv succes. Hunner til gengæld har en rolle. De skal være selektive. De har ganske få afkom. Det gælder om at finde den far, som er den bedste far til ens afkom. Det kan være en, som har stærke gener og som er sygdomsresistent, eller det kan være en, der er rig og har råd til at forsørge hele familien. Så man kan sige, at der er en fuldstændig naturlig biologisk forklaring på, hvorfor der er de her forskelle i rollerne mellem hannerne og hunderne. Og der er faktisk lavet forskning på inden for humanbiologien, der viser, at hunder, hvis de skal prøve eller kvinder, hvis de skal prøve at vurdere, hvad for nogle træk de er mest interesseret i hos mænd i partnervalg, jamen så er det måske uddannelse, lønniveau, karriere, status, den slags ting. Mens de ting, som mænd fokuserer på, jamen det er en ung hund, som er fertil og som har mange gode reproduktive år foran sig. For hunden gælder det måske om at få en forsørger, der kan sikre, at hun og børnene får mad på bordet. For hannen gælder det egentlig om at få en hund, som kan producere mange afkom. Man kan så sige, at i vores vestlige verden, hvor kvinderne er i stand til at forsørge sig selv, der er det måske ikke længere fuldstændig lige så afgørende. Men i dyrenes verden, der er der faktisk rigtig mange studier, der viser, at hunderne vil gøre meget for at holde på hannerne, få dem til at hjælpe med at fodre ungerne i reden, eller på anden måde bidrage til at producere afkommet. Så det var det, jeg ville fortælle jer om i dag. Tak skal I have.